Første spørgsmål. Hvilken slags billedkunst får dig til at blive provokeret eller ked af det og lignende? Jeg bliver aldrig ked af, når jeg ser billeder, der er malet. Jeg bliver ked af det, hvis jeg ser for eksempel pressefotos, hvor jeg kan se, at det er taget i en situation, hvor mennesker har det rigtig skidt, eller hvor det er sådan noget tragiske begivenheder, eller hvor man kan se, at der er en menneskeskæbne bagved, som er helt forfærdelig, eller hvor man sådan på en eller anden måde kan leve sig ind i, at den situation, vedkommende befinder sig i, er uløselig eller forfærdelig, eller ja. Hvad er det, der gør billedkunst interessant? Er det det med, at det kan fremkalde følelser, eller er det noget andet? Jeg tror i bund og grund, at selvfølgelig er det interessant, at det kan fremkalde følelser. Hvis ikke det fremkalder nogle følelser i sig, så er det i mine øjne i hvert fald ikke et godt billede. Men det, som jeg synes, det også kan, det er, at det kan stille spørgsmål. Det kan udfordre. Det kan bringe forskellige temaer på dagsordenen, som man måske ikke kan enten skrive om, eller man kan, på en eller anden måde sætte i fokus i en stor befolkningsgruppe. Jeg tænker på sådan en som ham der gutten, der lavede. Jeg tror, det var Lemmerts, som lavede det med hundevalpene, og hvor han udstoppede nogle hundevalpe, og det skabte en masse furore. Men man fik bragt noget på dagsordenen, som ellers var svært at forholde sig til, og som folk måske ikke spekulerede så meget over. Det synes jeg er interessant. Tredje spørgsmål. Har du noget specielt værk, som er dit yndlingsværk, altså, som du godt kan lide at kigge på, eller jeg ved ikke, hvad man skal sige? Jeg har rigtig mange yndlingsværker, og det er fordi, jeg tror, at i mange situationer kigger jeg på flere forskellige ting. Jeg kan rigtig godt lide superrealisme, det vil sige mennesker, som maler, hvor man kan se, at de er utrolig dygtige tekniske, men samtidig har de en eller anden vinkel ind i et billede. Der har jeg sådan en person som Otto Frello, som jeg synes er fantastisk dygtig til det. Jeg kender flere amerikanske malere, som Thomas Kluge, en dansk maler, virkelig fantastisk. Kvium laver noget rigtig, rigtig spændende. Det er ikke supernaturalisme, men det er noget af det sådan virkelig lækre, hvor man kan se, hvad det forestiller, og så forvrænger han tingene. En gut som Dali er også interessant, men er måske sådan lidt mere almen kendt. Så er der sådan en kunst, som på en eller anden måde jeg kan faktisk godt lide Miro, som laver abstrakt kunst, men det er fordi, jeg synes, der er et eller andet sjovt ved det, han laver. Jeg kan ikke forklare, hvad det er. Det synes jeg også er det fede. Hvis man kan lide et billede, og man faktisk ikke helt ved, hvorfor man kan lide det. Så ja, jeg har yndlingsværker. Hvad med sådan noget som Mona Lisa? Er det sjovt at se på? Altså, der er mange mennesker, der har spurgt sig selv om, hvorfor det egentlig er blevet så kendt. Og det kan jeg jo godt også selv undre mig over. Der er jo, det, der er interessant med Mona Lisa, er, at der hele tiden bliver fundet ting, fordi man forsker i det simpelthen, så finder man hele tiden ting i det. Hvor man kan, med nye teknikker, kan man simpelthen nærmest skrælle lag af og se ind under de forskellige lag af maling. Og så finder man ting, som kunstneren oprindeligt havde tænkt sig at male, men som han så er gået væk fra af forskellige årsager, så tolker man på det og sådan noget. Det fik jo altså hele renæssancekunsten fik faktisk en renæssance, da Dan Brown skrev den der med, hvad hedder den, Da Vinci-mysteriet. Altså der blev det hele, der synes jeg pludselig, det blev interessant at se Mona Lisa, altså komme ind og se billedet. Jeg har ikke set det selv, skal jeg lige sige. Det står på Louvre, og jeg gad aldrig at stå i kø så længe. Så men jeg synes, at jo, renæssancemalerier eller gamle, der er en grund til, at de er blevet fantastisk kendte, tror jeg. Så på den måde synes jeg, de er interessante. Men om jeg gad at have det hængende på væggen, eller om jeg gad at kigge på det hver dag, det ved jeg altså ikke. Ja. Så kommer der et lidt svært spørgsmål. Hvad er din mening om kunst? Nå, okay. Super. Min mening om kunst er, hvis du tænker på, om man skal forsvare, at det overhovedet er på finansloven, eller om det er vigtigt, eller om det har betydning, så ja og ja. Nå, hvordan tror du, det vil komme til at se ud i fremtiden? Kunst? Ja. Kunstbegrebet vil udvide sig, som det har gjort hele tiden. Hvis man kigger på, hvad der er sket fra 1905, hvor ekspressionismen kom, og så bare frem til, hvad der er kunst i dag, så har det udvidet sig voldsomt. Kunst vil være et meget mere komplekst begreb om 20 år måske. Det vil involvere langt flere. Altså det vil måske blive mere over i happenings eller i komplekse kunstværker, så, hvor der både indgår film, musik, billeder, dufte
jeg forestille mig var noget nyt inden for kunst, at man ville begynde at eksperimentere med, at man kunne bringe flere sanser i brug. Fordi lige nu, når du kigger på et billede, så er det primært dine øjne, du bruger. Jeg synes jo, det fede ved kunstværker kunne være, hvis man kunne sige, at det var en alle 5 sanser oplevelse. Det tror jeg ville være noget nyt. Det var i hvert fald sådan noget, jeg selv kunne finde på at lave, hvis jeg skulle lave sjov kunst, eller spændende kunst, eller et eller andet. Så skulle det være at bruge nogle metoder. Du kan jo se det, man kan kigge på, hvad biograferne gør. Og i dag er det jo muligt at gå i biografen i for eksempel i Legoland, eller inde i, hvad er det, Tivoli, der har sådan nogle biografer, hvor der er flere sanser involveret. Og jeg tænker, det vil også komme i kunsten, tror jeg. Okay. Hvad er din mening om den moderne kunst i forhold til noget af den gamle kunst? Altså det der med, at den moderne kunst ligner det ikke rigtig noget, hvor du selv skal tænke over, hvad det kan ligne. Og det gamle kunst, hvor det er meget detaljeret, så du nemt kan se, hvad det skal forestille. Jeg mener, at al kunst har sin berettigelse, fordi det er en del af en historisk proces. Det er noget kulturelt, og det er noget historisk. Og derfor så kan man ikke sige, at den der periode er overflødig, eller ligegyldig, eller uinteressant. Fordi den periode, uanset hvad det er for en, har været grundlaget for, at vi står i dag, hvor vi står. Og det er også derfor, jeg mener, at kunst fremover også vil være relevant, uanset om man synes, det bliver plat, eller at det bevæger sig ud over en kant, hvor man siger, her kan vi ikke følge med, eller det bliver for grænseoverskridende. Jeg synes, kunst er vigtig, fordi det er en anderledes måde at tænke på. Det er en anderledes måde at sætte ting på dagsordenen, og det er en anderledes måde at gøre folk opmærksomme på, hvordan man har det, eller hvordan man ser nogle bestemte ting i verden. Hvis du selv skulle vælge, ville du så helst have, at det var inde at lave moderne kunst, eller at det var inde at lave det gamle kunst? Jamen, jeg er jo til begge dele, fordi jeg synes superrealisme er fedt. Altså det her med, at folk er utrolig teknisk dygtige til faktisk at nemmest fuldstændig kopiere et fotografi eller et eller andet. Men jeg tror, at moderne kunst, hvis man tror, at begrebet moderne kunst kun er noget med, at det ikke ligner noget, så er det en lidt snæver vinkel at se det i. Jeg synes jo, moderne kunst betyder, at det afspejler det, som der rører sig i vores hverdag lige nu. Altså, hvordan ser verden ud nu? Om 30 år, om 40 år eller sådan noget, så vil man kigge tilbage på nullerne som en periode måske, hvor der skete noget bestemt inden for kunst. Eller man vil kigge på en periode på over 15 år, eller sige, det var lige der, var der noget med en bestemt kunstretning eller sådan noget. Så alt kunst er jo